hedder Marie Lybækker, og jeg er grafisk designer her på museet på Louisiana. Jeg arbejder med at formidle gennem design, visuelle udtryk, udstillingerne, og dermed kan man sige kuratorerne, museumsinspektørernes idéer. Arbejdet med en udstilling, det starter altid med, at kuratorerne briefer os samlet. Vi får et indblik i, hvad det er for en fortælling, de gerne vil viderebringe. Og der skal vi jo så være med til at formidle eller hjælpe med at formidle museumsinspektørernes idéer. Så laver vi skitser, så laver vi plakatskitser, og vi laver skitser på formidling i udstillingen, det vil sige alle de små vægskilte, markeringer, jeg har set tekster, og så laver vi en til en plakatudtryk og annoncer, som vi printer. Det er klart, når man arbejder med design, så man tænker, at kreative folk, jamen de sidder og finder på sjove ting og idéer, og det er ligesom det, de gør, dem plukker de sådan ud af. Sådan er det jo ikke. Marketing, det er jo noget, der er ude på gaden. Det er noget, man ser en plakat, man ser på gaden, eller en annonce, man ser i et blad eller sådan noget. Så der skal være et blikfang. Og det har noget igen at gøre med, at motivet er enkelt, at der er nogle klare farver måske, at kompositionen på plakaten er ret simpel. Det er tydeligt at aflæse, hvem der er afsender og hvad det handler om. Det er det svære i det at få alle de ting til at gå op. Hvis I skal lave en plakat, og I skal lave noget, der skal få folk til at se jeres udstilling, så tænk på blikfang. Det er altid en god øvelse at tage jeres skitse, og så tage det ud og prøve at hænge det ude på gaden og se, hvordan det fungerer sammen med andre plakater. Med hensyn til udstillingen, når I skal lave udstillingsdesign, så tænk på at arbejde med titel. Det er titelvæggen, der er den mest krævende. Hvor I arbejder med noget typografi, som på en eller anden måde formidler det, som også bliver udstillet. Man skal være meget opmærksom på det der med, at folk kan læse det, og hvad det er for et publikum, man har. Og så skab det til den målgruppe. Jeg hedder Thomas Bendix, og jeg er ansvarlig for marketing og kommunikation på Louisiana. Og hvad vil det sige, marketing og kommunikation? Det handler om at fortælle så mange som muligt om, hvad det er, vi går og laver af udstillinger og arrangementer. Det vi gør, og det gør vi af mange forskellige kanaler, som man siger, alt fra det, man i dag kalder gammeldags annoncer i aviser og magasiner, altså på tryk. Det er annoncering på hjemmeside. Det er også alt det, der ligger inden for sociale medier, altså både det, vi poster på vores egne kanaler, men også det, vi booster ved hjælp af annoncering. Det, jeg tror, der er vigtigt hver gang, det er jo at tænke i målgrupper. Hvem er det, vi tror kan have interesse i den her udstilling? I de store udstillinger er det vigtigt at prøve at sige, jamen, kan vi gøre noget her, som er anderledes? Og det kan så for eksempel være, at man siger, jamen her går vi i nogle videnskabsblade, hvor vi ellers ikke vil annoncere for en kunstudstilling, der annoncerede vi for månen. Hvad er kernebudskabet? Hvad er det bærende billede? Hvad er titlen på den her udstilling? Og hvem er afsenderen? Altså, at de tre ting skal fremgå meget tydeligt. Og der skal man være barsk nogle gange. Man må godt være lidt hård, og man må godt skære igennem. Man kan jo spørge folk, og man kan jo bruge, så er det meget vigtigt at bruge den der feedback og lytte til, hvad det er, der bliver sagt. Tror man nok på det, man selv, ligesom den mavefornemmelse, man selv har, eller skal man rette ind efter de tilbagemeldinger, man får? Det er sådan en balance. Brug jeres netværk. Tænk på, hvor mange mennesker I hver især kender, og husk at aktivere dem, både når udstillingen skal laves, men selvfølgelig også, når den skal besøges efterfølgende. Jeg hedder Elisabeth Bodin og er kunsthistoriker og arbejder her på Louisiana som kunstformidler. Og det vil sige, at jeg tager imod alle de gæster, der kommer ind i huset. Hvis folk har lyst til at fordybe sig i udstillingen og få mere at vide, så er det en kunstformidler, de møder. Først og fremmest så synes jeg, at det handler om at vise en masse fede værker. Og det er jo selvfølgelig meget personligt, hvad man synes, der er fede værker. Så hvis jeg sådan skal tænke en god udstilling, så er det måske mere overordnet en udstilling, hvor man virkelig får lyst til at se
og bliver nysgerrig på en udstilling, hvor det er, at man får en fornemmelse af, at det er ikke noget, der ellers så godt kunne være blevet vist i en bog, hvor man bare sidder og bladrer i billeder og læser tekster, men hvor man virkelig fornemmer, at der er en stemning i et rum og noget, som man har lyst til at fordybe sig i og nyder at se på. Vi mødes med kuratoren og taler med kuratoren om den idé, der ligger bag udstillingen. Hvad er det for en fortælling, man gerne vil vise? Og hvor vi begynder at læse os rigtig meget ind i stoffet. Hvad kan være de spændende historier, man gerne vil fortælle i en udstilling? Så laver vi mange forskellige former for formidling. Så det er alt lige fra undervisningsforløb til skoleklasser. Det er omvisning, det er foredrag, det er digital formidling. Hvis jeg skulle give tre gode råd til det at lave formidling til en udstilling, så synes jeg jo først og fremmest, det handler om det at bruge rigtig god tid på at forberede sig. Altså virkelig få opbygget en viden for, at man har noget spændende at fortælle. Det andet, jeg synes, det er vigtigt, det er, at man tænker rigtig meget over, hvad det er for en form, man synes, formidlingen skal have. Og der synes jeg, det handler om hele det her spørgsmål om, skal det være en tekst? Skal det være en mundtlig præsentation? Man kan også overveje, skal det være et værksted? Skal det være en film eller en podcast? Så hele det her med at tænke over, hvilken form skal det have? Det tredje råd, det tænker jeg måske handler mere om, hvad er det, man håber, at folk skal tage med sig inspiration? Det handler selvfølgelig om at tænke, hvad er det for nogle vigtige spørgsmål, man synes, der er i en udstilling? Men det handler også om at tænke, altså, hvad er det for en brobygning, man skal lave mellem folks eget liv? Hvordan kan det inspirere deres liv? Eller komme med nogle nye svar måske i forhold til den måde, vi er i verden på?